så er det blevet efterår. Rigtig efterår. Det bliver ikke en hel uge, hvor vi er ude og sejle i efterårsferien. Men det skal jo ikke standse os helt for at komme ud og sejle. Så tanken er, at vi tager en tur til nabohavnen på en endagstur. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Vi lever i dette smukke område af verden. Og lige rundt om hjørnet venter det næste eventyr måske. Det sejler vi ud for at opleve. Det er tid til at tage på tur med Klan. Vallensbæk er reelt den havn, der er tættest på vores egen hjemmehavn, men vores søn han har spurgt lidt om, han ikke må komme hen og se havnen, for det ved at være lang tid siden, så gør vi også ham glad. Så off we go. Vi skal ud og have hævet nogle sejl op i hvert fald. Når man nu ikke har været ude og sejle en lille måneds tid, jamen så selvom vejret det er gråt i gråt, jamen så er det jo så er det altså dejligt lige at komme ud og få noget frisk vind. Komme ud og mærke bølgerne lidt igen. Og det her det er der nok mange, der tager mange gode konsulentpenge for, eller udbyder kurser, fordi der kommer også lige fly. Men det er jo mindfulness, så det gør noget. Så om du tager en tur på stranden med en pose med noget havfald, eller om man lige kommer ud på en sejltur og får noget frisk luft, jamen, eller går en tur i skoven for den sags skyld, så får man mindfulness. Beklager, hvis jeg ødelægger nogen virksomhed, men det er bare lige til at fylde op på kontoen, inden den kolde, mørke vinter kommer. Den er det hele værd. Så husk at gå en tur med familien, når båden ikke kommer ud og sejle mere. Det virker det her. I hvert fald for mig. Hej, far. Hej, hej. En lille smule ævekat over dig. Hey, mor. Mor. Der er lige en gang armbøjning også. Skat? Ja? Der er en kæmpe akker på din sko. Jeg sejler lidt længere ned. Jo. Og så
sejler vi medvinden om. Ja. Og så tænker vi, prøver at se, om vi kan få dronen op og få filmet det, hvordan vi gør. Ja. Hvordan vil I filme det her vejr? Med dronen. Hvordan vil I gøre det? Med dronen. Hvordan vil I gøre det? Vi kaster dig i vandet som det første. Vi fik jo lige præcis dronen op, og den kom rigtig flot ud og filme. Og så lige pludselig begyndte at dryppe, fordi vi har jo regnvejr lige nu. Og hvad skete der så for dig, der førte dronen? Ja, så snart den kommer op, der gik, hvad gik der? 3 minutter, så begyndte det at regne. Og dronen og regnvejr, det er ikke så godt. Det skal man helst ikke flyve i, det kan den ikke tåle. Så skulle vi have den landet igen. Og naturligt er at komme ned agten fra, og så kom, medbåden. Vi sejler i øjeblikket medvinden 5,5 knop. Og så prøvede jeg det, og det gik også fint. Jeg fik den legnet godt op, og Sasha var klar med sin arm til at gribe den i vores nye håndtag. Problemet er bare, at i selve dronen i vores Mavic, der sidder sådan en forward sensor, som siger, nu er du altså ved at flyve ind i noget, så nu vil jeg ikke komme tættere på. Og der står Sasha jo. Så det er klart, at når den kommer i nærheden af hende, så siger den, nej, jeg kommer ikke tættere på den her. Og jeg har ikke slået den fra, og det havde jeg bare ikke lige tid til. Og der gik faktisk et stykke tid, før jeg egentlig lige gik op for mig, at det var det, der var problemet. For det vi aldrig tænkt over før. Normalt, de gange vi har prøvet det, der har vi bare kommet lige op fra og ned. Men det kan man ikke, man bliver nødt til at sejle fremad, eller flyve fremad. Så hvad gør man så? Ja, så er gode råd jo dyre, ikke? Fordi at, jamen, hvad gør man så? Hvor sidder sensoren, den peger fremad, jamen så må man jo bare bakke den ind i stedet for. Og så er controlleren lidt omvendt af, det skal man lige tænke sig om der. Men det gik faktisk ret godt. Det var i andet forsøg i bakningen, der greb jeg den. Ja. Den er nem at gribe. Ja, utrolig let at gribe, og den er også utrolig let at give slip på. Ja. Man kan godt mærke modstand, men altså så holder man lige fast indtil den anden siger klar, eller jeg har den. Ja, så det går. Så det var en lektie til næste gang, og det var, jeg vil sige, det blæser jo ikke. Jo, hvad blæser det i dag? 5-8 meter i sekundet, ikke? Ja. Men det er ingenting. Nej, jeg tror, vi kommer til at kunne næste år få nogle rigtig fede billeder med den her. Det tror jeg også. Med den her stang, og det nu tør jeg bedre. Men jeg vil sige, man har stadigvæk hjertet op. Man skal i hvert fald koncentrere, der er mange ting, dronen kan flyve ind i. Ja. Men det lykkes. Det lykkes, og det var fedt forsøg. Ja, det var lidt ærgerligt, at regnen kom, så bliver man lidt mere presset af det, fordi så skal den bare ned så hurtigt som muligt. Men det lykkes. Vi satser på 2020. Det bliver året, hvor vi får lavet nogle gode dronebilleder, mens vi sejler. Droneåret! Det var mindre blæser. Ja, selvfølgelig. Da vi havde fortøjet i Vallensbæk Havn, havde regnbyen passeret os. Så dronen, den skulle op og flyve igen. Så er vi ankommet i Vallensbæk Havn. Vi har fået rigget båden af. Sønneke er allerede smuttet afsted på legeplads. Så nu skal vi op og opdage en havn, vi kender. Ja, tak. Må jeg sige til, når du er klar? Nå,
tror ikke det. Nej. Hvad er det, du har fundet der? Det er Lars. Ej, må jeg se Lars? Ja, det er Lars. Prøv at se her, hvis vi gør sådan der. Hej, jeg hedder Lars. Du skal holde den stille. Og så kan du ikke se den bevæge sig. Kilder lidt i håndfladen, når den bevæger sig. Den er så lille, at man kan mærke den. Er den det? Hej, jeg hedder Lars. Hvor er den sød. Havfruen sidder sådan her på dem her. Nej, den sidder nede der. Nå, okay. Men vil I lege gemmeleg? Jeg har et virkelig godt gemmested. Er det herinde? Det er ikke der, mit gemmested er. Hvor er det så? Det er faktisk en rutsjebane. Jeg vil ikke sige det. Okay, jeg viser det. Skal jeg vise det med gemmested, far? Ja. Det er på en måde herinde, og alligevel ikke. Jeg kan se din røv. Vent. Jeg er ikke færdig. Okay. Hvad med nu? Ja, man kan se din røde jakke meget tydeligt herudefra. Ja, igennem hullerne. Ja. Men ellers kan man ikke se mig. Jeg falder i vandet! Den tynker! Rose! Rose! Jeg er Jack. Okay. Titanic! Jeg kan ikke se, når du er så tæt på. Er du Farvel, Rose! Jeg hopper af! Ja, farvel, Jack. Så bliver Rose siddende heroppe. Farvel! Håber du ikke overlever? Klaas, en skala fra 1 til 5. Hvordan er den her legeplads? Perfekt. Man kan ikke sige andet end efterårsfarverne. De gør havnen endnu smukkere. På det aller sidste lille sejlstykke på den her endagstur. Ideen var sådan set bare at komme ud og få lidt frisk luft. Få sejlet lidt med båden, så noget af slimen på bunden af båden også lige kan få lov til at få en lille smule af slimet væk af det værste af det. Så lige ude og motionere båden og motionere os og få noget frisk luft. Og en lille hyggelig tur ned til Vallensbæk Havn, eller hen til Vallensbæk Havn. Og gå en tur rundt på havnen. Så går en søndag meget hurtigt. På søndag besøger vi Dansk Søredningsselskab i København. Her får vi en snak med dem om, hvem de er og hvad de kan.